Far og jeg kommer nu til at savne at have dig boende, lille skat. Er det ikke rigtigt, Niels? Men nu er du jo også fyldt 18, og alle skal jo flyve for redden på et eller andet tidspunkt. Havde du nu husket at forordne det der boligstøtte, som du skulle bruge? Mikkel, an ordinary young man, getting ready to live the carefree life. Until one day he discovers that escape isn't as easy as he thought. This summer, one man's quest for independence turns into a mission of survival. He is living with his parents. Det skal du ikke være ked af, lille skat. Du bliver bare boende her hos far og mig, så længe du vil. Det er da også meget hyggeligt, synes du ikke? Skift lige over på DK4, Niels. Der kommer Hansi Hinterseer-koncert.